spørgsmål er egentlig bare, at hvis du stod i et supermarked og skulle købe ketchup, og der var de her to flasker tilbage på hylden, hvad for en af dem ville du så vælge? Jeg tror, jeg vil vælge den der. Jeg vil nok helt klart købe den her. Jeg vil tage den, der ikke var ridset. Den der. Jeg er helt sikkert købe den der. Jamen, så havde jeg valgt den der. Hvorfor det? Fordi den her, den er ødelagt, der har sikkert været på gulvet. Den der ser ud, som om den har væltet et par gange eller faldet på gulvet, og så lige samlet op og fået. Altså, der er nogle sådan ridser i papiret her også. Fordi emballagen ligner, at den har været på gulvet alt muligt. Hvis det så var sådan, at den her kostede 30 kroner, men den her kostede 10 kroner. Så vil jeg helt klart købe den der. Så vil jeg tage den der. Så har jeg købt den billigt. Ja. Hvad vil du så? Så har jeg taget den. Så vil jeg tage den til 10.